Hvad var det? Agurk. Hvad var det? Agurk. Scooter, ikke? Agurk. Der. Ja, en brandbil, ja. Hvad var det for en bil, den der? Hvad var det for en bil? Ja, isbil, ja. Hvad er det for en, den der? Ja, det er en lastbil. Ja, sådan en far, han kører i, ikke også? Og det er Babu. Ja, det er bare det er en ambulance, ja. Det er rigtigt, skat. Ja. Hvad er det, den siger? Det er rigtigt. Og det er En politibil, ja. Og det er bussen. Ja, det er bussen, ja. Omvendt, den skal lige være omvendt. Så flot, skat. Så er du færdig med den.